Hej YouTube. I dag vil jeg lave en TNT-kanon. Først skal man bruge noget obsidian. Så skal man bruge noget TNT. Så skal man bruge noget redstone. Og noget grus. Ja, I kan også bare bruge sand. Og så skal I bruge en trykplade. Så bygger I 5 hen. Med obsidian. Og så 1, 2, 3, 4. Og så bare hen her. Så kan jeg også bare lave en obsidian som gulv, eller så lidt lige meget. Det gør jeg bare lige. Og så bygger I det her 4 højt. Ja. Og så når I er færdige med det her, så kan I lige bygge, så skal der være noget TNT på den anden øverste. Ja. Så bygger I grus ovenpå TNT'en. Så bygger I redstone hele vejen rundt her. Og så sætter I en trykplade. Så går I hen på den. Så falder I ned. Og så dermed så sker der noget. Så er man meget højt op i luften. Og man kan også godt spawn en hel masse grise dernede. Så de også flyver op i luften. Og dør, men flyver ikke lige så højt op som mig. Så sætter I noget TNT her. Bare det samme. Og så tager jeg noget grus. Og så... sorry. Så bare redstone rundt her. Og så sæt en trykplade. Så skal I spawne en gris og falde dem ned. Så skal I se lidt mere, så ryger de op. Så ryger de op. Vi ses, farvel!